Så klokken vil være 3:30. Jeg har ikke uploadet den anden video nu for klokken 13. Fordi jeg skulle lige være færdig med at lave sådan en video, så hvordan man kan have, man kan godt have en god lille sund økonomi, selvom man ikke tjener 500.000 om året. Men det er mere at gøre med, at man sparer nogle penge op, man sparer penge op, og så køber man de ting, man har brug for her i livet fra sin opsparing. Man køber, så har man ikke billån. Billån køber man kontant. Kører man sådan en brugt bil der mellem 30.000 og 70.000, sådan en brugt god dieselbil, der kører langt på literen, så køber man ens møbler kontant og brugt også gerne. Køber sin sofa og spisebord og sådan noget brugt på blåvis, eller i genbrugsbutikker. Man støtter også et godt formål ved at købe i de der genbrugsbutikker, og så køber man ikke, ikke for brugslån. Man køber sit computer, mobiltelefon, kontant, og behøver sikkert at købe den sidste nye model. Man får tit en god pris på at købe sidste års model. Så bare købe en iPhone, der er to år bagud, så får man til halv pris. I stedet for at købe den nyeste iPhone, så køber man bare en, der er anden lys, også ligesom med computer. Man køber den, der er 2 år. Altså sådan en Intel Core nummer 12, er vi oppe i nu, de er oppe i nummer 14 nu, som ikke rigtig er kommet, men de nyeste er sådan 13. Den nummer 14 er ikke rigtig kommet i januar, men de er nærmest, der tager nærmest 10 måneder før den der Intel Core version 13 kom i i5 til mobiler endnu. Her i januar, vi er altså i august nu, de er ikke rigtig kommet nu. Så det vil jeg lige stoppe med det fingerlade der. Jeg vil lige samle de der papirer sammen om lidt. Og lægge min bunk. Nu står jeg med et glas, fordi jeg tørste, hvad jeg godt skulle stille. Stille kameraet lidt, vil samle det sammen. Læg dem et eller andet sted hen. Jeg ved ikke, om jeg har nogle folde, men det vil jeg lige rode med. Jeg vil ikke rode med min storbrugsted. Mens jeg optager bilen, jeg har nogle plastikholder hernede, tror jeg, et eller andet sted. Sådan nogle her plastiklommer et eller andet sted. Det vil jeg lige sidde og rode med selv. Læg der. Nu så vil jeg lige uploade det her. Min YouTube-penge er kommet, så det vil jeg også lave en video om. Jeg har så lige lavet 10 videoer. Klokken 3:30. Jeg har ikke fået noget spise der. Jeg er også totalt proppet. Jeg har proppet der. Lige åbne en cola. Lige smid en med i. Lad os tage en 2 liters. Den op. Lige på en tom. Den vælter hele tiden, for den står ikke så godt. Den er også ved at knække. Den er ved at knække. Den hænger lidt. Den knækker i siden. Fordi jeg har sådan nogle tunge nogle. Nå, der var 2 MB90 til salg. Det er ham der, Indisk Eje, der har opkøbt alle de her gamle, der sidder, og man har så ikke købt dem. Men det er fordi, det hele tiden er meningen, at han vil bytte dem ud. Så han har leaset en masse gamle skrammefly, som er så nu bytter ud med nogle topmoderne fly, og det er så, det er altså et problem. Problem for mig, fordi når han sætter 200 topmoderne fly ind på alle de der forskellige ruter indrigs i Indien. Så lige pludselig mig, så er det mig, der har gamle skrammefly. Men jeg skal altså betale den høje leasing. Jeg kan nok ikke flyve, jeg kan ikke flyve til de der default priser. Men det kan være, at han har sparet flere hundrede millioner op. Det var, han er totalt sådan en særling. Han har kun været der under 2 måneder der.
Så han sidder hele dagen og sidder og justerer på alle priserne og laver noter og alt muligt, som jeg gør. Ja, bare på en anden måde. Han sidder og laver alt muligt noter på en skruter og sidder og går helt ned. Så er der en gemmerstol, så sidder han med næsen op på skærmen 16 timer i døgnet. Så måske også autisme og sådan, så man kan altså ikke spille mod sådan nogle, overmennesker. Så vil vi kigge. Men hans problem er, at jeg bliver sat luksusfælde. Og lige gå ud af det der. Problemet er for ham i hvert fald. Der er ikke nogen ledige tider i Mombe. Du kan ikke bare sådan lige putte nogle flere fly ind. Du kan ikke tage sådan en flyplan, der sidder sådan en gammel skrammefly, og så putte den topmoderne fly på, fordi de flyver anderledes hastighed og sådan. Det kan godt være, at man gør det. Man kan gøre det, jeg ved ikke, hvordan man gør det. Så er klokken er 3:30 nu, snart 4. Ja, det er onsdag dag, vi betalte i går, man skal bruge 25 millioner om ugen. Så gå roligt og spare nogle penge op. Jeg har ikke opdateret en time, men penge skulle gerne stige hele tiden jo. Fordi hvis det går den anden vej, så går jeg jo konkurs. Altså lige pludselig går det den anden vej, så går... Hvor er ikke der? Så den står på 14,2. Den står på 15,1. Så lige pludselig det går at stå. Jeg har fået et privat besked, der er en, der brokker sig over, jeg har opsagt interlining, det har jeg gjort. Jeg har bare skrevet, at jeg taber en masse penge, og så er jeg bange på, at jeg gider ikke gå konkurs. Så jeg vil ikke læse mine private beskeder, mens jeg optager video. Ja, vi skal se, mit overskud er faldet 16 millioner om ugen. Mit overskud er faldet næsten 30%. Og det var næste uge, jamen, så måske kun 30 millioner. Og alle de der fly, jeg køber, det tager jo mit overskud også. Jeg har en lån på 0,7 milliarder eller sådan. Så jeg har ikke købt noget nu, som om den stiger også. Det er 0,7 milliarder gæld. Og det kan godt se, hvis jeg lige pludselig laver et overskud kun 10 millioner om ugen, så skal jeg bruge 70. Så jeg tror, mens jeg stadig går, tror det er en god idé at spare nogle penge op. Så du ser nu, at jeg skal bruge 15 millioner om ugen til mit personale. 15, og det kommer også til at stige. Jeg synes, det stiger hele tiden også. Altså når jeg laver flyruter, så stiger det også. Så der var nogle... Der var to af de der MD-90. Det er dem, jeg bruger nu, fordi der er ikke flere. Jeg har min hangar, der har en masse. Jeg har 23 fly i min hangar, jeg selv kan tage. Så mange har jeg slet ikke brug for. Men altså tre af dem, det er sådan nogle, jeg ikke sådan skal bruge. Det er sådan strege, de der gamle Boeing, de der skramme fly. De der gamle Boeing Classic med tre grønne. Jeg har dem bare lige her, så jeg kan huske, jeg har dem. Så det ligger der. Det er det fly, jeg tager, ikke? Men det er så mest de der MD-90, jeg bruger nu. De der fem grønne, fordi jeg kan ikke få fat i... Og der var to til salg. Så jeg synes, at jeg bare skulle købe dem, fordi der er kun 65. Der er 65 af dem på serveren kun. Så jeg er nødt til lige at købe to af dem. Køber de to af dem. Der er nogle flere af de der HGV, men det er sådan nogle regionalt tæt. Der er seks af dem. Dem er der altså kun 78 af. Der er altså ikke særlig mange af dem. Så det ved jeg ikke. Det kan godt give nogen mening at købe det. Om jeg skulle købe det før en anden engang. Så det kan vi selvfølgelig også gøre.
Nu må vi så gøre det. Fordi der er det cellefly. Og de har været til salg mange dage. Så nu kører jeg dem. Og jeg kan lige smut. Jeg kan lege dem ud, lease ud og så videre senere. Altså når jeg har købt dem, så kan jeg kan lease dem ud. Men det er jo kun nærmest til at lige, det er kun 15.000 om ugen, der er altså ikke meget. Men ligesom en 100 flyve til 15.000, så er det stadig 150 år. Men altså det hjælper ikke meget. Jeg har fast ud, jeg har 15 millioner til lønninger. Og lige så 100 flyve ud. Nej, det er noget sludder. 100 flyve, så 1,5 million. Men det giver da et bidrag. Det giver et bidrag, for eksempel så lige så flyve ud for 2 millioner engang. Og har skal betale 15 millioner i lønning, men der er jo så mange fly, det er mange, det er nærmest 1000 fly. Hvis jeg skal have 15 millioner, det er 1000, altså nogle fly, så mange tror jeg ikke, jeg kan lige se ud. Så mange er der ikke spillet nærmest. Jo, der er mange flere, der er flere 1000 fly. Så man kan klare at købe 1000 fly til 3 millioner stykker, det er 3 milliarder. Så skal jeg jo så bruge 3-4.000 millioner for at købe 1000 fly. Og så lige stemme ud til 5, og så kan jeg gratis, hvis jeg kunne lige suge 15 millioner. 15 millioner om ugen. 1100 vis af fly. Det vil så dække mine lønninger. Vil dække mine lønninger. Du kan ikke stadig flyve rundt på det der med at flyve rundt med underskud. Det der med at flyve rundt med underskud, det æder jo ens penge op, jo. Så jeg mener, der var en enkelt en af, der var sådan en 717 big event, en enkelt en mere, tror jeg. Ja, den er der stadig. Jeg kan også lige tage den med, når vi er i gang. Jeg er ikke så meget for det nu, fordi jeg har simpelthen så meget gæld. Så det er mange af, my bits, det er så 6, 7, 8, 9 mere fly. Der er en af 717 BKB. Altså 6 af de her 717 HKB. Og så 2 MD-90. Det er 9, 6, 7, 8, 9 fly. 10, det er så 30 millioner mere gæld. Så man afdrager altså ikke særlig meget, afdrager kun, det ved jeg ikke hvad det er, 20.000 om måneden, der står 20.000 om ugen. Det er jo stadig 200-300.000 mere udgifter. Så, men der er ikke Andersen, fordi han har siddet helt manisk og opkøbt ham der indisk ejer, så der er ikke nogen, man kan godt tænke mig 100 af de der. 100 af de her Airbus 220, sådan nogle, men de skal være mellem 5 og 7 år gammel. De skal være gamle, der er ikke nogen der. Jeg behøver ikke klikke på, man kan se det der, der står 0 på, de er svære at få brugt. Så hvis der er sådan en, der er 5 år gammel, så bliver jeg så nødt til at købe den. Så er der sådan en baby Airbus 318. Dem er der kun 20 af på serveren, jeg har 2. Så hvis der kommer sådan en der, så bliver jeg så også nødt til at købe den. Fordi der er, det er nærmest flere måneder siden, der har været en. Så serveren er et år gammel, der er mange, og der er heller ikke nogen af de her gamle der. Jo, der er en. Men det skal være sådan en, der er 20 år. Der er den, der er en, den er så 12 år gammel. Den er ikke gammel nok, den skal være 25 år. Den skal være rigtig gammel der. Det er ikke en jeg sådan bruger, men den er jo stadig ligge. Den er jo stadig 12 år gammel, så den er jo stadig sådan helt gammel. Så man kan få dem helt ned til under 20.000 leasing. Så jeg har pludselig ikke købt, fordi jeg har rigeligt fly. Og dem her er der, de der Airbus 320, de gamle light her, er der næsten 1.500 af dem. Men der er altså 0.
0, og du kan ikke købe nogen brugt. Du kan leasing, der er 30 år gammel, kan du lease til 20.000. Sådan nogle dæk kan man købe. Sådan nogle dæk kan man, hvis du havde et par hundrede sådan nogle til at lease ud en gang. Så hvad jeg skal lave, sådan en folder der. Jeg skal lave sådan en, der tager smidt dem her i. Og gemme dem en gang. Der er også nogle, jeg skulle købe, må lige se. Jeg laver sådan en, der hedder hangar. Streg. Mellemrum. Og kan vi må jeg skrive det. Jeg fik ikke kopieret ind med Airbus. Airbus A320-200 Leitron hed. Airbus A320-200 Light. Må lige se, om den også hedder det. Det hedder det bare med lille L. Så skal vi også lave hangar, mellemrum, streg, mellemrum. Nej, det kan den ikke. Så må lige slette den. Der kan den ikke kende forskel på stort og lille. Sletter vi den der. Og laver en der. Så er der lille L der. Så har vi sådan en folder. Vi har ikke nogen i overskud til det, tror jeg. I min hangar. Har ikke nogen. Der er ikke nogen af de der Airbus. Men der kan jeg smide dem deri. Så det er jo også være en god en at købe. Opkøb nogle af dem til at lege ud i gang. Men så langt når jeg ikke, fordi jeg har dem der. Indy Sky der. Han er åbenbart sådan en. Han sidder der nu. Han sidder altså. Han sidder ved at bygge sin gammel skrammelfly ud med sådan en topmodern fly, desværre. Men problemet er, at der er ikke lavet i problem for ham der i Mumbai. Du kan ikke få tider i Mumbai og Delhi. Så du kan ikke bare oprette nye. Nej, han er ved at udskifte alle de der gamle skrammefly. For eksempel de der, det er jo så regionalt, de der 717, han har kun en af dem, to af dem tilbage. Han har to af de her 700, men det er jo regional jets. Så han er ved at skifte de der regional jets ud. Og de der MD-90, så er kun en af dem tilbage. Så bytter han dem ud, for det er også noget med det billigere vedligeholdelse. Man kun har mindre antal mærker og sådan. Så han kører kun Boeing faktisk. Han har Boeing og en Airbus 2 og sådan noget. Topmodern der. Så han kører kun Boeing fly. Så det er det, han er ved at skifte dit, og så skifter han de der gamle skrammefly ud. Men man har fået, han har fået fat i næsten 100 snart. Han har fået fat i næsten 100, det er så magen til min. De her er magen til min, men det er jo så de der Boeing Next, de er jo ikke det nyeste. Det er dem, der hedder Next Generation NG. Og den nyeste generation hedder Boeing Max, dem har han også, men det bruger nok til udenrigs. Han har fået fat 48 af sådan nogle Boeing Mark, næsten 50, det er altså rigtig mange. Han har 50 topmoderne. 50 topmoderne de her. Men jeg tror, han bruger den til udenrigsruter, tror jeg. Jeg ved det ikke, jeg har ikke forsket hans flightplan. Nej, jeg tror, han sætter dem ind af f.eks. til Mellemøsten. Modellier, Mombay til
Abu Dhabi og Dubai og Kuwait og Saudi-Arabien. Og så til Bangkok, og man kan sætte det på hans medium-ruter, og han sætter mig ind til Singapore der. De der ruter der, og det gør han altså også på Chennai. Så han med masser af ruter på Chennai og alt muligt. Problemet er, at der er helt, du kan ikke få ledet tider på Bombay her. Så det er simpelthen, han gør det fra Bangalore her. Og Chennai, der er der masser derfra også. Også til Singapore, Kuala Lumpur, det er Thailand, et eller andet der. Og det der så Bangkok, det ved jeg ikke hvad. Det er Jeddah, Riyadh, Kuwait City, Doha, Bahrain, Abu Dhabi, Dubai og Oman. Oman. Nej, det her land, der hedder Oman, tror jeg. Det hedder Sana, deres lufthavn, jeg kan ikke huske det. Så bliver der kun to til Frankfurt. Frankfurt, Istanbul, det bruger han de der. Men han er så ikke medlem af nogen alliance. Så han havde rute til London og Manchester, det har han slettet. Han havde London, der er sikkert ikke selv London Heathrow, selvom han er så stor, han kunne ikke fylde flyet op. Det er de her, han bruger til de her. Så han forsøger at lave for eksempel til Tokyo, Japan og sådan nogle ting. Det bruger han til. Men altså ikke, han har ikke interlining med nogen. De her koster også mega mange penge, de her. Så de 0,7 koster, hvis du skulle købe sådan en, det er 10 millioner i ubetaling. Og så ny 100 millioner i gæld. Hvis jeg køber, så skal jeg betale, jeg ved ikke, mega mange penge. Flere 100.000 hver uge. Så jeg gør det ikke lige nu. Fordi jeg har en gæld 0,7 milliarder, så jeg mangler nogle fly, jeg kan flyve til Europa med, men lige nu er jeg prøver at overleve. Der er lige det uge, jeg må have styr på min indrigs ruter, før jeg gør det. Så jeg vil kigge det igennem igen, der er masser, der giver tag. Jeg har rettet det, det står og æder mine penge. Meget af det må afvikle, mange af de der ruter må jeg få afviklet. Jeg har rettet noget i går, men jeg skal tid til at sidde og stille og roligt. Jeg har slettet mange, nogle er blevet grønne nu. Jeg har slettet mange af de her. Så med det hver gang jeg laver en rettelse, skal der gå, altså de første rettelse jeg allerede lavet, det er jo så ikke gået igennem endnu. Og jeg har også tilføjet en masse nye ruter, det er jo så den, nogle af dem står og giver underskud. Så den der, hvad er det for en? Det er Koti Barbudus Swap. Så den giver jo mega underskud, skal så hurtigt som muligt. Skal jeg jo slette en masse af dem. Skal jo helt tilbage til, så vi sætter til at flyve to gange om ugen og så. Se om der er nogen, der flyver på den rute. Jeg er nok den eneste der på det, han er smart nok. Nej, det er kun mig, der flyver, så vi sætter den op 150% i pris. Men jeg er nødt til at sidde og gøre det, fordi jeg får stress. Det her, jeg skal sidde og snakke samtidig også. Sætter prisen op 50%. Og slettet 5 afgange om ugen. Men altså, der er nogen, og hvis det ikke kan lade sig gøre, hvis jeg ikke kan give sådan, sende op nærmest til 100%, hvis det ikke kan lade sig gøre, så må jeg slet ruten. Så opgiver jeg ruten, men jeg prøver lige, hvilken rute jeg kunne flyve på. Så det er minimum, jeg vil flyve en gang om ugen. Hvis jeg ikke kan fylde et fly op to gange om ugen, og nogenlunde giver sådan, så skal jeg ikke flyve, så må jeg gøre en minus. Så det er kun mig, der flyver her.
som jeg skal tid til at rette den længe. Men det er vigtigt at gøre, for det står jo flere millioner kroner af mine penge om dagen, altså. Så jeg kan ikke nå at følge med, fordi jeg får stress af det her. Fordi der jeg har jo 500 forskellige ruter. Så hvad var det, den flyver 4 gange om ugen, den her. Og hvor flyver den hen? Det gør den Kochi Raipur. Og hvem flyver der? Det er garanteret kun mig, der. Kochi Raipur. Den giver garanteret også dunderne underskud. Okay, der er måske lavet en fejl der, fordi den har faktisk overskuddet den ene. Jeg siger, lad være alt andet være der, fordi det må bare droppe, så må jeg holde mig til Delhi og Mumbai. Og så må jeg, når en af dem er forsvundet fra sømmeren, må jeg lige kigge Kochi Raipur, og det er kun mig, der flyver der. Og det giver så hammer lidt underskud garanteret. Kochi Raipur, næsten ingen passager. Så skal jeg kun flyve 2 gange om ugen, og så få det slettet. Jeg kan bedst gøre det her. Slet den, og slet den. Men ham der, Indiesky, har nok testet de ruter lang tid siden. Det er derfor, han ikke flyver her. Den har Tesla og de der ruter. Nej, det er forkert, det jeg gør. Nu sletter den der. Det er forkert, jeg sletter, men det er fordi, jeg skal have ro til at gøre den. Jeg skal lige på mandag igen. Og så sætter man op 50%. Det gør ikke noget, den giver et par tusind eller to i underskud. Men altså ikke 10.000. Kort tip. Men jeg er nødt til at stoppe og gøre det selv, fordi det er hundredvis af tegn. Jeg kan sidde sådan her 100 timer, og så kan jeg starte forfra igen, jo. Men det er folk, der er autister. Folk, der er autister, det er jo sådan noget, de kan sidde og gøre. De kan sidde og gøre sådan noget non-stop. Kort tip. Altså folk, der er meget højt begavet, særlinge, autister og sådan noget, de kan sidde og gøre sådan noget. De synes, det er hyggeligt. Kochi og Ranchi, tror jeg det var. Jeg kan ikke engang huske navnet. Det kan folk, der er autister, kan huske sådan noget. Eller sådan nogle højt begavet, særlinge. De synes, det er hyggeligt at sidde med alle mulige tal og numre og flere tusind ruter og sådan noget. Det er sådan noget, de godt kan lide. Og lave ordentlige lande kaos element. Raipur, tror du, jeg bliver ikke engang sikker på, det er en rigtig by. Må lige tjekke igen. Raipur. Så jeg vil stoppe nu, fordi det er nemmere, jeg sidder og gør det selv. Fordi det er hundredvis af ruter, jeg skal slette og sådan noget. Det var så den rigtige. Og lige gør den her færdig. Der er også tre daglige afgang på den her. Kochi Chandigarh. Som der var en giver garanteret os helt vildt underskud. Altså jeg ved jo ikke, før jeg har prøvet det. Jeg ved jo ikke, at den giver underskud. Kochi Chandigarh giver kæmpe. Hvor lige den flyver så 2 gange om ugen. Sletter vi lige den der. Flyver den 2 gange om ugen, og så Kochi sætter prisen op 150%. Og så skal jeg vente